Den her film laver jeg for at advare andre motorcyklister. Det kan være nybegyndere, der lige skal ud og have den første motorcykel, eller andre, som der vil udskifte deres motorcykel til noget nyere, bedre, større, whatever. Men jeg laver den her film for at advare om, at man skal ikke købe sin motorcykel hos Køge MC og Bådcenter. Han er iskold løgner. Han fortæller ikke sandheden. Og derfor er jeg blevet noget pist på ham. Jeg har skrevet til ham og bedt ham om at få udbedret de ting, som der er fejl på den her motorcykel. Han reagerer overhovedet ikke. Vi har købt den her motorcykel for pålydende om, at den skulle stå som ny. Og det er godt nok en Yamaha FJR fra 2006. Men altså, som han sagde det i telefon, og da vi var oppe og handle med ham, at den står simpelthen som ny. Den fejler intet. Og det må jeg så erkende, at det gør den. Da vi var oppe og se motorcyklen i januar 2015, stod den inde i forretningen. Og belysningen var ikke lige den allerbedste, må jeg nok sige. Og vi har måske dummet os, og vi skulle måske slet ikke have kigget motorcykel på det tidspunkt der, men det gjorde vi altså. Som han sagde, så fejlede den ingenting. Vi kunne godt regne med, at en måned efter, så ville motorcyklen ikke længere stå der. Så derfor så skulle vi være lidt hurtige, hvis det var, at vi ville købe den her motorcykel. Jeg får den hjem i februar måned, sådan omkring midten af februar måned. En dag, hvor der er lidt sne på vejene, og den bliver trukket ud af den her kassebil og kørt direkte ind i vores garage, hvor der ikke er særlig meget lys heller. Og først da det er, jeg tager den ud i marts måned og ser den i dagslys, det kunne vi nemlig ikke komme til deroppe hos os. Det var oppe hos ham. Det var meget besværligt, og det kunne ikke rigtig lade sig gøre. Men altså, han garanterede jo for, at den var super flot og fin. Men da jeg får den ud i marts måned i dagslys, så opdager jeg, at hernede på baglygten, her, der er der blevet pletmalet, og den har nogle ridser, og det sagde mig ikke særlig godt lavet det der. Og den der skade der får mig til at undersøge motorcyklen lidt nærmere. Og så får jeg kigget lidt ned på udstødningsrørene, og hernede kan man se, at hele udstødningsrøret er ridset hele vejen op, og er sådan ligesom helt flat, bulet flat. Jeg opdager også, at op på kåben, heroppe, lige her, der er en ridse hele vejen hen også, og så er den lige dækket over med noget maling. Som sagt, så har jeg kontaktet Kim via mail i Køge MC Center der, og han reagerer overhovedet ikke. Det kan så måske hænge sammen med, at da han udfylder et låneskema, som han ikke var særlig god til, så får han ikke ført hans leveringsomkostninger på. Dem har han så bedt os om at skulle indbetale senere. Men da vi ikke lige kunne regne ud, hvordan at det hang sammen, og han sagde til os, at det var en fejl på Santanders hjemmeside, hvor man ansøger om det her lån her, så vil vi ikke bare aflevere 2.000 kroner til ham. Vi synes jo, at vi havde betalt motorcyklen. Hvis han begår en fejl, så må det jo være ham selv, som står for den del af det der. Det er jo ikke os, der er
professionelle forhandlere og bruger det her låneansøgningsskema hver dag, eller hvor tit han nu sælger. Men det må være hans fejl som professionel forhandler, og også en fejl, som han må stå for selv. Vi har betalt stort set 81.000 kontant som udbetaling på den der. Man kan måske godt sige, at det var vores egen fejl, at vi ikke opdagede det der, men vi synes nu, at sådan som motorcyklen var placeret deroppe, så var den svær at undersøge. Man kunne i hvert fald ikke bukke sig ned på venstre side af motorcyklen for at kigge på udstødninger og de der ting der. Det var sådan, at jeg kunne lige komme ind til den og svinge benet hen over den, og lige rejse den op, så den stod lodret, for lige at sidde på den. Og som sagt, så kunne vi ikke få lov til at få den ud i dagslys og se på den, fordi det var for besværligt at hive motorcyklen ud og få den forbi de andre motorcykler, han har stående i forretningen. Så derfor så fik vi først set den i dagslys og opdaget den fejl der, eller de fejl, som der er på den. Men jeg kan på alle mulige måder sige, lad nu være med at købe motorcykel hos Kim, MC Køge, eller Køge MC og Bådcenter, fordi han er en fusker. Han er overhovedet ikke bleg for at lyve der lige op i fjeset. Min kone spurgte ham, inden at vi besluttede os for at købe den, om den nu var fejlfri, om der var nogen ridser i den, eller buler, eller noget som helst. Og han sagde, nej, den er super fin, den står som ny. Så hvis det her det er en ny motorcykel, eller hvis nye motorcykler, som bliver leveret af MC Køge, ser sådan ud med sådan nogle ridser på, så tror jeg, man skal vælge at også handle et andet sted. Så du kan være sikker på, køber du en motorcykel hos ham, er der fejl på den, skal der udbedre nogle skader, så hører du ikke fra ham igen. Så til alle jer motorcyklister, som skal ud og købe motorcykel, hold jer langt væk fra Kim, MC Køge og Bådcenter. Han er et svin. Han er en dårlig forhandler. Og han lyver jer lige op i fjeset. Så hold jer væk. Køb et andet sted. Ham der kan I ikke stole en skid på.